Hej og velkommen tilbage til kanalen. I denne video skal vi se lidt nærmere på den store flagspætte. Den store flagspætte er Danmarks mest almindelige spætte. Det er en mellemstor fugl, som de fleste kender fra skoven eller fra fuglebrættet om vinteren. Den store flagspætte er på størrelse med en stær, ca. 22-26 cm lang, med et vingefang på 39-44 cm. Den er meget let at kende på sine markante farver i sort, hvidt og rød. Oversiden og vingerne er overvejende sorte, men med to meget store hvide skulderpletter og hvide tværstriber på svingfjerene. Undersiden er lys, men undergumpen er farvet i en kraftig lysende rød farve, og hovedet har en karakteristisk sort og hvid mønster. Forskellen på hannen, hunnen og ungerne. Hannen har en tydelig rød plet i nakken. Hunnen mangler den røde nakkeplet og er helt sort i nakken. Ungfuglene, i hvert fald indtil det sene efterår, har en helt rød isse i stedet for den røde nakkeplet. Den store flagspætte høres ofte, før den ses. Dens mest almindelige kald er et kort, skarpt kik, som den ofte udstøder, når den flyver eller føler sig forstyrret. Om foråret bruger den ikke sang til at markere sit territorium, men derimod en trommen. Den hakker i voldsom fart mod en tør gren, eller nogle gange en metalhætte på en elmast. Trommehvirvlen er kort, meget hurtig og kraftig, og den stopper brat. Det lyder næsten som en fjeder, der udløses og varer under et sekund. Den store flagspætte er altædende alt efter årstiden. Forår og sommer lever den primært af insekter, larver og edderkopper, som den hakker ud fra træernes bark og den møder ved. Den kan også plyndre andre fugles redekasser for æg og unger. Om efteråret og vinteren skifter den til vegetarisk kost, især frø fra grankogle og kogler fra fyrretræer. Den bruger en såkaldt spættesmedje, en ravne i et træstamme, hvor den kigger koglen fast, så den kan hakke frøene ud. Den finder ofte store mængder af tømte kogler på jorden under en sådan smedje. Den besøger også meget gerne foderbrætter, hvor den spiser fedtkugler, spæk og nødder. Fuglen er en standfugl, hvilket betyder, at den lever i Danmark året rundt.
Den lever i både løvskov, nåleskov, parker og større haver. Hver år hakker parret et nyt redehul ud i et træ, ofte i et sygt eller dødt træ, hvor vedet er blødt. Men de kan også hakke i helt friske træer, og hullet er fuldstændig cirkelrundt. Hunnen lægger 4-7 hvide æg i maj, som begge forældre udruger i løbet af godt 10-12 dage. Og ungerne bliver i reden i cirka 3 uger, hvor man ofte kan høre dem pibe konstant efter mad inden for stammen. For at kunne holde til at hakke i et hårdt træ, har den nogle særlige tilpasninger. Dens hjerne er omgivet af en svampet knoglestruktur, der fungerer som en cykelhjelm og beskytter mod hjernerystelse. Den har stive halefjer, som fungerer som et støtteben mod træstammen, når den hakker. Den har klatrefødder, det vil sige 2 tæer vender fremad og 2 bagud, hvilket giver et fantastisk greb på lodrette stammer. Og dens tunge er ekstremt lang, har modhager og er dækket af klisterspyt, så den kan trække larver ud af dybe gange i træet.